Hej og velkommen til Fialas januars måneds hoved i sko for skytten. 2021 selvfølgelig. Et nyt år. Glædelig nytår. Godt nytår, hvis du ser den her, eller du ser den måske lidt før. Men det er stadig godt nytår. Og den her gang skal vi have tre kort for de første 15 dage. To spotkort lige for den 15. Tre kort for de sidste 15 dage. To orakelkort, som også bliver spot for hele måneden. Og jeg klæder for med de største tarotkort, jeg har. Så går vi ind i nyår, så skal det have en over med det store. Nu skal det blive stort, endnu større. Og I starter ud med Ten of Wands. Wow. King of Cups. Wow. Knight of Swords. Wow. Okay, jeg skynder. Knight of Swords. Lufttegnets kort. Den her rationelle energi, som også handler om fight, egoet, tredje dimension, skyggesider. Men Knight handler jo om at komme fremad. Når vi Knight kommer, så vil han gerne videre, så vil han gerne væk fra de her skygger. Han vil gerne ud af det liv, der måske har været lidt gråzonet, lidt støvet eller meget støvet for nogen. Tredjedimensionelt liv kan vi også betegne som værende et støvet energiniveau, hvor vi har haft svært ved at se klar. Altså selv som, at når man har klarvoyant, der har klarsyn og har trænet sit klarsyn, har stadig, altså har svært ved nogen se nogen, eller indse, hvor der er skygger bagom og kludret ind i sådan noget kluder, Mikkel. Så der har været sådan en energi med sådan noget, ligesom at vi skulle kludre det hele ud. Og her nu, så er det som om I rejser videre og vil gerne kludre videre, eller ud og finde alle de her, og det kan være nogen, det behøver ikke være alle, det kan være to ting, eller tre muligheder, eller de behov, du kan have for at blive endnu mere intakt med din sjæl, med dig selv, med hvad det er, du har gået igennem i livet indtil nu, i tredje dimension, og et nyt år, er vi lige trådt ind i en ny månedsenergi, en ny årsenergi, så her de første 15 dage skal vi både integrere det, plus vi også integrerer arbejdet med det, der har været i det sidste år. Og der har været kæmpe healing. Selvom processen har stået på i mange år, så er det jo de sidste 3-5 år, de virkelige femte dimension skiftet, har stået intakt og gået tættere og tættere. Og det sidste halvandet år fuld skru. Og så oven i købet også corona oven i hatten. Men der er sådan en her for januar, at der vil være mere sådan forløsning, fordi jeg får den her med at komme frem af, af jeres forløsning inde i jer selv. I forløser, eller har forløser, og mærker alt efter, hvor du er, da det jo er et generelt oplæg for skytten. Så er der nogen, der måske er lidt længere end andre, og, men energien viser her, at der er nogle åbninger, nogle energier, der vil hjælpe jer videre herfra og nu. Og det gør det også med King of Cups, som er vandtegnets kort, som er flydning, giver føling. Masser af manifestationsfarver på det her kort. Så at sige, andet er lidt grønt. Mest blåt og fredstuer. Og det er også det Knight of Swords, han er i gang. Han vil gerne ud og finde freden. Indre fred. Og det kan du også, altså nu har vi arbejdet meget indad igennem mange år, så kan det være, at det nu er tiden til at komme ud og arbejde imod freden. Indre freden. Freden i dit liv, ydre, altså det kan være alle steder. Men det er alt, hvad du skal tiltrække ude i verden, er noget, der skal balancere og harmonere inde i dig. Så derfor er der englene her, der og det var så en engel, jeg troede, det var en fredstue, men det er så lige godt. Fred og englene og lys, og et spørgsmål også om, hvordan du får de her kopper til at flyde, hvordan får du det her liv til at flyde, i stedet for
Altså Knight of Swords har jeg også lidt, det måske, der er lidt kamp måske, eller lidt sådan iver og lidt, nu tager jeg lige ske ind i egen hånd, hvor King of Cups han overgiver sig her i stedet for at chille og manifestere. Så pas på med at ryge ind i at ville knokle eller kæmpe for gennembrud, eller selv beslutte, hvornår det ene skal være, eller det andet. Det kommer ikke til at ske. Over i King of Cups i de her første 14 dage at arbejde med jeres manifestationer. Vi har Ten of Wands, og det er ildtegnenes kort, og det er jo jeres spirituelle rejse, og 10 er jo, når noget bliver completed. 10 er jo, når noget, når noget bliver færdigt, eller arbejde, kan arbejde sammen mod dig, en energi, der inspirerer dig, nogle planeter, der igen viser, at fordi vi jo vi vil gerne, du vil gerne fremad, men du kan bare, har bare ikke kunne komme op, eller du har måske ikke fået det hele til at blomstre endnu. Så noget står igen for skud her, for skytten i januar, i første halvdel af januar måned her. Og der er en nymåne her den 13. januar, så det er den i os, jeg er i proces imod, og så når den har været den 13., så går vi imod en fuldmåne den 28. Så det er sådan lidt, jeres processer ligger, men der er lige nøjagtigt, jeg er lige sikker på, at jeg ser det rigtigt her. Hvordan har jeg det her? Jo, 13. Jo. Jeg skal bare lige være sikker. Med nymånen. Datoen. Så der er overall fremdrift. Vi vil gerne have skytten. Vi vil gerne starte året ud med at komme videre, komme fremad, komme rundt, komme derhen, hvor landet ligger bedst for jer, hvor kærligheden står stærkest, hvor vi skal lige blive med kort mere, og hvor også måske retfærdigheden, eller vi kan også bare, altså retfærdighed på ikke være, fordi der var noget skidt, men også du har måske arbejdet dig imod en masse, du har gjort dig fortjent til noget, du har arbejdet. Vi skal have den der. Du har, lad os kigge her. Ja, se det der, siger I, har jo gjort det. I har gjort det fortjent, for der kommer retfærdighed. Så I har arbejdet godt, I har gjort det fortjent til det, det er det, vi siger. Og nu kommer retfærdighed. Justice. Og det betyder også, at retfærdigheden handler om jeres værdier, det handler om de manifestationer og den måde, I hver især har arbejdet på. Og dem, der manifesterer her i de første 14 dage, eller her i tiden, her i den her måned generelt, så har du gjort det korrekt. Så har du været inde og arbejde på følelsesmæssig plan, i at hele, i at slette, i at blive altså din bedste udgave, hvis man kan sige sådan. Så retfærdigheden kommer altid til dem, der stiller sig hen i lyset. Og lykkehjul er der også. Wheel of Fortune. Så der er noget overflod, der er noget retfærdighed, der er en særlig god start på et nyt år, vil jeg lige helst at sige, med de her energier, I har. Det kan vist ikke gøres meget bedre. Der er vist ikke så meget mere at sige om det. Jeg var sådan, ja, lækker. Lige her midt i måneden 15. har vi lige to spotkort, der hedder King of Wands, og vi har Two of Swords. Two of Swords er jo igen i lufttegnenes kort, og den der rationelle energi, og lige sådan lige til, og Two of Swords, jeg får sådan lidt, det er noget med at stå op for, med nymånen her, der er noget med at stå op for sig selv, måske, stå ved sig selv, gør sig selv klar, så selv klar i forhold til,
Jamen, jeg har sådan, jeg vil måske gerne slå igennem med noget, eller vil gerne noget større, måske herfra efter nymånen den 13. Nu er det her den 15. Så det passer, men der kommer noget vækst fra nymånen af, eller noget nye måder at navigere, fordi det er som om, jeg gerne vil måske noget gennembrud, eller vise min styrke, bruge min styrke, bruge mig selv mere til til det, der er ret for mig, eller noget i forhold til dine rettigheder, eller har gjort sig fortjent. Der er bare sådan et eller andet stand up for your rights. Du har gjort det godt, eller det kan også være at påminde dig selv om, at du har gjort det godt, lige meget hvordan du har gjort det, hvor meget eller lidt, eller hvor du står lige nu, så har du gjort det, du kunne. Men du kan altid gøre det bedre for jer, også med King og Wands. Og Wands-kortene igen vil jo gerne det vores spirituelle rejse, så der er ikke noget med, at man kan sige, at så har jeg handlet sådan, og så er det blevet sådan, og så kan det ikke blive anderledes. Her i det her øjeblik, for os med den, der lige var her for de første 14 dage, du kan altid blive en bedre udgave, og det er det, du søger efter. Det er at blive din egen bedre udgave. Og Wands, King of Wands, han vil gerne blive sin egen bedste udgave. Han vil gerne udleve sin spirituelle rejse. Han vil gerne være den bedste, både konge, men han vil også være den bedste far. Altså, så er der noget med at træde ind i de positioner, vi har i livet. Og gøre det til dit eget. Altså, gør det livet til dit eget herfra. Helt og aldeles får jeg bare hende til skytten. Nå, lad os lige så med de næste tre kort. For sidste halvdel af måneden i januar her, The High Priestess. The Hermit. Yes. Og King of Pentacles. Vi tager dem lige sådan der. The High Priestess, hun står her med igen. Der var Two of Swords nede med også, Stand Up for Your Rights, eller stå ved dig selv, og nu kommer der balance mellem lyset og mørket, eller hvid og sort. Og med nymånen lige her, fra den 13. Altså man siger, processen mod fuldmånen her, den 28. Så skubber hun på lyset, hun skubber på den hvide søjle. Hun skubber sig måske fri, så der kan være noget frigørelse, som den her nymåne gerne vil have jer ind i. Der er noget frigørelse i forhold til følelser. Det kan være fortidens følelser, det kan være barndoms følelser, det kan være til det forhold eller nuværende forhold med dig selv eller med andre. Det kan være et job, det kan være alt. Men det er bare sådan også, jeg vil gerne skubbe mig fri ind i noget lys på et højere plan med de her søjler. Jeg vil gerne forlade det her mørke eller det tunge eller ubalancerede eller de sjæle, eller hvad det nu kan være, der forhindrer dig at træde hen, hvor lyset er let, det er lidt med at skubbe i forhold til, ligesom hvis man træner sig op til at skal spille noget turnering, eller landsholdet, og skal stå på toppen. Altså jeg er ved at gøre mig op på et topplan, hvor jeg kan skubbe mig, altså jeg kan træde helt ind i det her lys, der kan holde, der kan bære mig, der kan skabe, der kan manifestere mit liv på et højere plan. Så der er noget med at arbejde fokuseret på, hvad der er lyset, og hvad der er mørket, eller hvad højner ikke, hvad bidrager ikke, hvem og hvad, og hvad er det måske, at du kan lave om på også, via dine manifestationer. Og The Hermit, han kommer ud og er kommet ud her til jer i den her halvdel af januar 2021. Og The Hermit, når han kommer ud, så er den her indre proces færdig. Så har han arbejdet med sin følelse. Så har han igen kontakt til, eller har færdiggjort sin kontakt. Så han har energi på igen. At komme helt ud i verden, ud i livet her, og søsætte det, han har lært, eller arbejde med det, han har erfaret og lært, og
ligesom blev inspireret og guidet til. Så han er kommet ud nu her for at på følelsesmæssig plan måske også kan det være netop den her lyset kontra mørket balance, hvordan du forener det hele. Det kan være sidste års proces, det kan være mange års proces. Der er sket så mange ting på jorden, så der er masser at hele og forene og opnå særlig balance i. Og det er stærkt og solidt at bruge januar med nye energi, ny måneds energi, ny års energi. Både for at integrere energien, så du mærker og finder ud af, hvad det er for et års energi, men samtidig også bruge det konstruktivt til det her følelsesmæssige forandringsenergi. King of Pentacles, jordtegnets kort, og det handler jo om, hvad for nogle ting, værdier vil du gerne ude i verden, og indse, lære, have, rumme. Og han med masser af grounding her, og i en god fart, ikke noget jag og hast, så rejser han ud for måske lige at sondere igen følelsesregisteret, så der med følelser med The Hermit og følelsesregisteret, hjertechakret, sjælen, rodchakret kan der også være, fordi der også har været traumehealet og healet i mange år på vores barndom med mange, altså barndom og tidligere parforhold og familielivet generelt. Så ja, skal vi lige clarify de tre der? To kort på King of Pentacles, The Hermit og High Priestess for den sidste halvdel af januar 2021. Hvad skal den? Så vi skal lige have to kort til de der tre. Så der er også januar, men det er en god måde at integrere januar for med, de her, med alt det her. Især i halvdelen. Det er også det første her. Det er sådan lidt anderledes, så træder I over i lidt mere følelsesmæssigt. Og lige ind og et. Yes. Det skal lande på gulvet. Jeg ved ikke hvorfor, men det skal det. Altid. Så næsten altid. I har fået The Moon, og I har fået Ild 8. Og vi tager, starter lige med Ild 8. Wands kort. Lidt om 8 of Wands. Ildtegnenes kort. Og det er jo jeres egne kort. Så kort. Tegn. Ja. Så nej, nu må du lige holde op. Jeg kaster mit lille kort lige nu. Så ild 8 kommer lidt for at sige, at men der er altså en bjørn i ilden her. Så der kan, det kan være nogle faresignaler for måske noget, ligesom noget faresignaler, I måske skal være på vagt, eller sådan at holde øje med, hvad der er til fare, og hvad der er til her i starten af det her januar måned. Og hvor er du, hvem, altså det er noget med sådan noget tillid at kunne stole på, og følelsesmæssigt navigere dig ind i det nye år, for hurtigt at mærke, hvad der er solidt, og hvad der er konstruktivt, og hvad der er følelsesmæssigt korrekt for dig. Fordi 2021 året er jo et år, hvor det for første gang, hvor vi ikke arbejder decideret i femte dimension på samme måde, vi i processen, vi har været i 15 år. Processen sluttede i september 2020 i forhold til at rykke op i femte dimension. Ikke alle, det betyder ikke, at alle er femte dimension endnu, men der er bare sådan nogle måske stadig noget. Altså, nogen kan så måske stadig være lidt inde i noget frygt, eller noget følelser forfulgt, eller altså gamle normer og måder at gøre livet på. Så der er sådan noget med en frigørelse, fordi der er også derfor, at månen kommer her. Og når månen kommer, så og der er både en fuldmåne, men der er også en nymåne, og igen, jeg siger processen herfra, fra nymånen den 13. hen til fuldmåne her, den 28. i den her måne. Så I er i den her måneproces med at komme helt tæt
i, igen i healing, oprydning i følelsesregisteret, især hjertet, sjælen, der har brug for fred. Men følelserne kan altid ligge skabe virvar og stress hele tiden, fordi de ligger i solar plexus. Så der er stor healingsproces for jer. Og især her i slutningen, eller mellem de to måneder her. Og det I egentlig gør jeg klar til, det er for det første, så bliver I vel, det er det for hele måneden. Orakelkort, ja, det er svært at se. Det synes jeg. Der står altså velsignet, sådan. Velsignet og sjælsvenner. Står der. Sådan. Der er bare lys for kameraet der. Og for vinduer og... Så der er noget igen velsignet og sjælsvenner. Det vil sige, at på følelsesmæssigt plan arbejdes der igen dybt i skytten. Og det gør I jo, altså alle jo, kan jo sagtens have en partner, men stadig arbejder alle dybt i. Og velsignelsen ligger jo i din egen spirituelle rejse, i din egen renhed. Des mere spirituelt ren du er her på jorden, des lettere navigerer du. Des lettere kommer du fremad, des lettere tiltrækker du, des lettere manifesterer du. Og da livet handler om at manifestere livet, fordi ellers så er det tilfældigt liv, så opnår du ikke din mission. Og er det, altså jeg har blå blus på, eller jeg har mange af oplæggene i det januar måned, at handler jo også om at komme i gang, og så at manifestere, og søsætte, og arbejde med det. Så den blå farve her, vil jo gerne bringe hen til, at manifestationerne ligger over i sjælevenner, sjælspartner, sjælsjobbet. Altså, vi går efter højt niveau i 5. dimension. Nu går vi jo efter, at vi ikke bare længere skal være tilfredse, eller som vi har lært i 3. dimensionslivet, og at vores forældre er bedste, fordi, men du skal bare have et job. Få du bare, find nu bare et job. Nu er det sjælspartner, det er sjælsvenner, det er sjælsarbejde, det er sjælsboligen, det er sjælsstedet, du skal bo på. Det er med sjælen og ikke længere med egoet eller med hjernen eller med skyggerne eller med andres måder at navigere på. Det handler om dit liv herfra, og det er det, jeg arbejder her i januar måned. Der arbejder jeg solidt imod at komme derhen, hvor alt i dig selv beriger og finder fred og finder ud af, hvad det er, du egentlig gerne vil føle, og hvem du egentlig gerne vil være herfra. Så der er mulighed og potentiale arbejde imod netop at kunne manifestere og opnå sjælspartner, sjælskærlighed, sjælsvenner, sjælsfamilie, din spirituelle rejse, som jo det hele din sjæl er taget herned fra, at det klinger, at det balancerer, at det giver fuld mening herfra. Det er i hvert fald det, jeres januar måned står på. Det føles godt, det føles dejligt, så bare se at komme i gang og komme videre, stille og roligt den her måned og integrere energien, så skal det nok gå fremad i det her år. Jeg håber, du kan bruge det, og vi ses. I næste måned.